Den 3. december skal danskerne stemme ja eller nej til Europol. Europol er den europæiske unions politienhed, som har hjemsted i Haag. Organisationen har til formål at sikre øget effektivitet og samarbejde mellem myndighederne i unionens medlemslande. Europols opgave er at yde et væsentligt bidrag til den europæiske unions indsats mod organiseret kriminalitet, særligt mod kriminelle organisationer, som går på tværs af grænserne i EU-medlemslandene. Alt dette samarbejde sker blandt andet via forbindelsesofficerer i de enkelte lande. Vi har hele tiden en gruppe danske betjente udsendt midlertidigt til Europols hovedkvarter i Haag i Holland. De personer undersøger danske henvendelser om mistænkelige personer, biler, tyvegods som led i efterforskningen af kriminelle forhold i Danmark. Hvis du siger ja til Europol, kan vi i Danmark fortsat have adgang til Europols databaser. Og i samarbejde med de andre EU-lande efterforske kriminelle handlinger og have adgang til hurtig information og reagere på de tip, vi får. Hvis du siger nej, mister vi adgang til Europol og samarbejdet i efterforskning på kriminel aktivitet. Proceduren for efterforskning forlænges og vil blive mere besværlig. Husk at stemme den 3. december. For flere oplysninger, læs og hør mere på euavisen.dk.